Hallo folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Over på min Twitch-kanal lige nu, som der er linket på nede i beskrivelsen, ikke? Der begynder vi det her tryouts til vores nye LoL-hold. Og det bliver skide godt. Vi regner med at starte den første kamp, der er ved omkring kl. 3. Men allerede nu, der sidder jeg derinde, klar til at besvare på spørgsmål. Jeg sidder og chiller lidt musik. Og ellers, bare have det sjovt. Have en hyggelig eftermiddag. Så tag og kig forbi, og så ses vi. Linket nede i beskrivelsen. Hej hej.